Sådan. Jeg husker så meget højere, når jeg ikke bruger kaldt det, om I kommer på, altså. Jeg var lige sige til jer, at når vi skal have tomme dåser og sådan noget, så har vi samlet en lille bund over. Er det sige, at nu har alt på det? Nå, så vi prøver at have bunden, jo. Hvem kalder du en tomme dåse? Så er der Bjørn helt ind til os. Og så skal vi lige tage... Ej, hvad er det ikke? Prøv til ellers, der skal flere over med den der. Det er det, der den der. Jeg tror, den kan, fordi nu er den der. Ja, men den der skal vi over. Ej, det er min... Tager vi det? Ja. Ja. Se lige der lidt. Ej, det er min venstre. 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 Ej, det vi vil gerne have mål nu! Peter! Så tager I et billede. Nej, der er ikke en billede. Nej, den hælder. Peter! Nej! Du har heller ikke nogen hånd. Hvad er det, der sker der på den der? Jeg er ikke for nok træk. Jeg skal lige godt se. Nej, nej, nej. Den er jo ikke tæt for, hvad de så i hvordan den gjorde. Ikke mere, ikke mere, ikke mere. Den vælter for fanden. Så lad dem lige måle. Vi skal lige have mål først, så kan vi prøve bagefter. Vi vil gerne se, om der er der står pludselig hjemme her. Vil du rette? Jeg har bare målt den skrå, det fik. Ja, tag det længere med. Har en klejne med. Hvordan? Det er, at du ligger op, ikke? Ja, så er det. Ja, lige en halv centimeter mere. Perfekt. Den var der. Nå, nu har du rullet. Vi tester lige noget her. Hej, ikke du skal ikke lide det. Hold to fingre der nu. Jo, hold så betyder det, at du er fast. Sådan. Nu er den højere. Peter, giv os en kobling. Det er 10 centimeter højere. Op ad en tjong på. Giv os en kobling. Vi vil bare ikke rette lidt noget af en. Vi skal tage det så målet igen. Vi vil gerne målet igen. Hjemme på målet er god til klods, men jeg tror ikke, der kommer til at stå ind til ovenpå. Jeg siger det bare. Prøv at holde de der to der, så forhold den. Ja, men der er en til at komme nu. Det er i hvert fald nu. Var der lige før? Jeg er klar til næste runde. Jeg kan også tage til at Så skal vi bare ødelægge alle dine kopper, og så de kan komme til. Ja, vi skal lige have lidt høje, men er der? Det er to kopper højere, du kan bare tage to kopper. To kopper højere. Vinder, vi får lige et stykke mere her, ikke? Jo. Så et stykke der. Skal vi have lidt mere? Ja, det er bare fair. En kop. Halvanden kop. Halvanden kop er det. Det betyder meget, at det er halvanden kop. Det er jo så meget her, vi har fået ekstra på, ikke? Det kan vi jo bare måle.